Hej, velkommen til Gladsaxe Bibliotekernes videoanbefalinger. Jeg hedder Rikke, og jeg vil gerne anbefale Filmstriben. På Filmstriben kan du finde en masse rigtig gode film. Og hvis de ikke er hjemme på biblioteket, så kan du låne dem med det samme. Du skal bare gå ind på filmstriben.dk eller via Gladsaxe Bibliotekernes hjemmeside. Du kan finde rigtig gode film som Oslo 31. august og en masse film for børn. Og tit er det film, som ikke er så nemme at få fat i andre steder. Det eneste, det kræver, er, at du skal være tilmeldt som bruger på Gladsaxe Bibliotekeren med CPR-nummer og PIN-kode.